Jamen velkommen til en aften i Thyboens tegn. Jeg hedder Martin Kanstrup, jeg er Thybo, født og opvokset i Thy, bor der den dag i dag. Jeg har lavet et show, der hedder Thybo og Not Thybo. Det handler om, hvor mærkelige Thyboer er, og hvor kringlede ting de har. Det finder I ud af om ikke ret lang tid, i løbet af relativt kort tid. Faktisk efter den næste sang, så vil I tænke, det er derfor. Og jeg vil gerne starte med at fortælle om Thyboer, fordi Thyboer gør nogle mærkelige ting. Den første ting, vi lige skal vende, det er det der med, at vi bor ikke i vores egen hus. Vi bor i dens hus, der boede der før os selv. Gør I også det her i Vejle, eller? Nå, ja, det kan I se. Jeg bor i Frode Anders hus, og det bliver så først mit, når jeg ikke er her mere. Det er lidt svært at forklare. Jeg kan godt mærke, at der er nogen, der ved noget om det. Det er skønt. Og så går vi frygtelig meget op i øgenavne og kælenavne. Det er sådan en ting, der er i Thy. Det kan vi rigtig godt lide. Det er næsten mere unormalt ikke at have et øgenavn, end at have et øgenavn. Og jeg kan lige løbe dem igennem på min vej. Vi har ham, der bor først tættest på mig. Han hedder Bittebo. Han er ikke så høj. Cirka sådan her. Han har lidt sådan noget indsunken øjen, som på et tidspunkt, der kalder vi ham Dødsbo. Men det... Ja. Det kunne han ikke så godt lide, så det holdt vi op med igen. Og så bor jeg her med min familie. Og så på den anden side også, der bor en, der hedder Leif. Han er ungkarl med alt det, hvad alt det er tilhører. Han har en garage, der mødes vi en gang imellem. Enormt hyggeligt. Nogen synes, vi er der for tit, men det er sådan, det er. Leif, det er vel at stå, fordi det står fint selv. Det er et stærkt navn i sig selv. Det behøver vi ikke at pille ved. Så lige ved siden af Leif, der bor, hvad hedder det, Henning? Og hvad hedder det, Henning? Han er en af de der mennesker, der siger, hvad hedder det hele tiden. Det er som om, han ved ikke, hvad noget hedder. Lige meget, hvad det er. Han siger, hvad hedder det efter alt sammen. Hvad hedder det, Henning? Han er en smule, han er meget svagt seende. Han bruger nærmest kontaktlinser for at kan se ud til brillen. Han er virkelig, han ser ikke særlig godt. Han er medlem af det danske hjemmeværn, og der er vi jo, der er vi godt repræsenteret, du. Der har vi en front soldier nede på vejen, hvis nu det skulle komme nogle uventede gæster, så har vi altid, hvad hedder det, Henning. Og så lidt længere ned af vejen, der bor Mink Anders. Ham kalder vi Anders nu, og... Og der kan jeg godt sige, at der har vi været på en, fordi det er ikke særlig sjovt, det Anders har været igennem, og vi har været der hele vejen. Og det er ikke særlig sjovt. Han går stadigvæk og venter på en tjek, han skal have fra en. Men vi har sagt, at han må leve med det, og så må vi simpelthen prøve, altså, vi kan ikke blive med at vælte rundt i det der nu. Nu skal vi videre. Og i og med, at vi skal videre, så skal vi også have fundet et nyt øgenavn til Anders. Og det har været svært. Jeg vil ikke lyve, det har det. Vi har kaldt ham Mink Anders i så mange år, at lige pludselig står vi i en situation, hvor vi skal finde et andet navn. Vi har været langt omkring. Heldigvis så blev Anders, han blev ansat af en vognmand ude i Thy, og han begyndte at køre med en masse grus og sand og sådan noget. Så vi tænkte, Anders Grus, det fungerer. Det lyder godt, og det er han også stolt af at hedde. Jeg skal også hilse. Og vi synes, Anders Grus, det havde noget magt. Og også fordi vi synes, Anders Sand, det blev for dum, så vi skulle lige vælge mellem to dumme der, så tog vi den næste dummeste. Og han er glad for det. Og vi har det fantastisk ude ved os. Lige efter der, hvor Anders bor, Anders Grus, der bor en, der hedder Suttepreben. Og ja, det skal jeg nok forklare. Det er fordi, når vi mødes om ved live, kender I de typer, der sutter en øl ud af flask? Det gør Preben. Og vi kan simpelthen ikke få ham til at lade være med. Det ser så tosset ud. Preben, han er god til penge. Han er god til at lave forretning. Han har engang tjent 400 kroner ved at stikke pjerret i Leifs industristøvsuger, fordi vi synes, at vi spurgte om nogen, der ville. Det ville Preben godt. Han er god til penge. Så vi går lige tilbage igen. Vi skal tilbage i Leifs garage, for det skal jeg lige fortælle jer om. For det er der, om vi mødes. Det er der, om vi hygger os. Det er der, om vi får snakket om alverdens ting. Der er ikke noget, vi ikke må sige det om. Der er ikke noget, vi ikke må snakke om. Leif, han er vores egen psykolog. Han er god til at lytte. Og det har jeg lavet en sang om. En sang, der hedder Leifs garage. Thank you.
light. I kender godt følelsen, når weekenden banker på. Så skal vi over i Leifs garage og have en pilsner eller to. For Leif han har det hele, hygger lige en fjord plus. Så skal jeg love jer, for det gynger over i Leifes hus. Åh, Leif. Jeg kan godt se, der sidder en masse og tænker, hvad koster det at synge med? Ja. Og det kender jeg alt for godt. Som typo, der kender jeg det rigtig godt. Så man skal passe på sit penge. Jeg vil bare lige sige, I skal bare skyde af, kære venner. Der er betalt rigeligt for det her. Så I skal simpelthen bare skyde af. Skal vi prøve igen? Skal vi prøve igen? Åh, Leif. Ja! Vi skal have pilsner og Leif. Ja! Åh, Leif. Vi skal have pilsner og Leif. Vi er knap kommet ind i garagen, før Leif lukker pilsner. Modig wank fra køleskab, og dem der gør os tosset i et top. Og Leif han kan godt lide at drikke krus, og når han gør, så er det helt til kant. Vi må altid drikke pilsner hos Leif, bare han må beholde pant. Åh, Leif, na na. Ja, vi skal have pilsner over Leif. Life. Ej, hvor er I gode, mand. Vi tager en guitar solo med den, mand. Sådan der, du. Ej, jeg kan godt se, at der er nogen, der er musikinteresserede, der sidder og føler sig snydt. Det kan vi sgu have. Det er lidt svært at forholde igen det her. Det kan godt tage et par timer. Leif. Vi skal have pilsner over Leif. Vi skal have pilsner over Leif. Leif. Tak skal I have.